Var det i orden, synes du? Eller skulle jeg have haft urkort? Okay. The only thing we fear is running out of beer. Of course. For fucking Fram. For fucking Fram, yeah. Thank you.
dem suge i forsæt! Og så bliver den spillet skråt til mig, hvor jeg tænker bare på, at jeg skal sparke den, og så sparker jeg, og så tror jeg, jeg er ikke sikker om jeg rammer en fremspiller, men jeg kan se, at keeper får fod på den, og så skruer den ind. Hvor du spiller mod alle holdene i rækken, og det er ved at være slut. Hvad for en fire hold ser du som de stærkeste til at komme over i omgående spil? Ja, jeg ved, at Hvidovre har et stærkt trup og stærkt hold. Og så synes jeg også, at Skovs Hoved selvfølgelig, som han spiller sgu meget, han er god fodbold, synes jeg. Og så ved jeg ikke, om det er mellem Rammer og 93, synes jeg. Og så også måske Brøndshøj, men jeg er ikke sikker, men Rammer og 93, synes jeg. Hvad er jo næste? Ja, selvfølgelig vi er også med. Jeg kan også selvfølgelig lidt til, vi også er med, selvfølgelig. Ja, vi er meget godt med, selvfølgelig, og en af de gode, i hvert fald.